Hej, jeg er Vivi Jelsbak. Jeg beklager, at jeg ikke lige kan være hos jer i dag, men her er mit lille bidrag til dagen. Det er tanken, at vi skulle samle op på de ting, I har lavet i gruppearbejdet, og eftersom jeg ikke har været der, kan jeg ikke sige noget om, hvad I har snakket om, men jeg har jo læst de indledende rapporter, og har en idé om, hvad det måske handler om, I har snakket om. Og her er mit bidrag til det i hvert fald. Vi er jo fokuseret på, at for at få en god undervisning, skal vi have en god dialog mellem den tænkende lærende kursist og en underviser, og vi skal gerne have dem til at snakke sammen. Og det vi så lever med i vores verden, det er, at desværre ikke er ens dem, der skal lære noget. De er meget forskellige, vores kursister. Og vi vil jo egentlig også gerne have, at dialogen den ikke altid er i et rum, men at vi kan gøre den just in time, altså JIT, og just in place. Det vil sige, at vi kan flytte dialogen fra et fast lokale til at den kan ske, når vi har tid til det, og hvor vi kan være, hvor vi har lyst til at være, for eksempel hjemme ved vores egen computer. Hvis det kan ske, så skal vi have erstattet rummet med en kommunikation mellem to maskiner, og den kommunikation skal vi gerne have kvalificeret, så den bliver god. Vi kan gøre den på mange forskellige måder. Vi kan skrive en mail til hinanden, hvis vi bare er to mennesker eller få mennesker, der skriver sammen. Man kan formidle noget på en hjemmeside, man kan chatte, man kan have en Skype-samtale. Alle de her forskellige ting, jeg har nævnt her, er jo måder, vi kan have en dialog via computerne. Og det, der står i den her næsten usynlige sky, det er, at teknikken ikke må være begrænsende faktor for dialogen. Og det er jo det, mange af jer har oplevet i jeres erfaring med Second Life, at teknikken var simpelthen for besværlig, så det gjorde, at det var rigtig umuligt, eller om end i hvert fald lidt besværligt at komme i gang med at have en dialog mellem kursister og underviser. Det teknikken gerne skulle, det var i stedet at kvalificere dialogen. Og det gyldne spørgsmål er så, hvordan kan det lade sig gøre? Det er et spørgsmål om, at vi nok skal bruge teknologien til at bruge forskellige former for kommunikation, når de giver mening. Og det vil sige ikke både bruge lyd og tekst og have en avatar og være i et virtuelt miljø, når det i virkeligheden handler om, at vi bare skal snakke sammen. Så derfor skal vi måske tænke i, hvornår er det, at vi har brug for at både kunne tale sammen i Second Life og kunne skrive sammen i chatten og kunne sende notecards. Hvornår er det, vi har brug for at have en avatar, der repræsenterer os, og hvornår er det, vi kan være i, eller har brug for at være i nogle verdener, der ikke er som den, vi kender. Eller hvornår har vi brug for at lave et miljø, som vi kan agere i, når vi nu skal kommunikere sammen via internettet. Det er mit spørgsmål til jer, og jeg tænker, det er også noget af det, I skal samle op på. Tanken er jo, at hvis vi skal bruge et virtuelt miljø som Second Life, det er, når vi ikke kan undvære det. Det vil sige, når vi har brug for at lave en verden, som for eksempel kan forvrænges, altså vi kan ændre udseendet, man kan lave noget kursus, hvor man skal kigge ind i noget, der er meget småt, så kan det være bygget som en meget stor ting. For eksempel har jeg oplevet nogle kursister, der skulle undersøge, hvordan en skruemaskine var bygget sammen, eller var sat op. Så kunne de flyve ind i skruemaskinen og se, hvordan den fungerede, hvordan mekanikken inde i skruemaskinen var. Det er en forvrænget verden. Vi kan også arbejde med, at de handlinger, der sker i den verden, vi er i, de ikke er som i den virkelige verden. Det vil sige, hvis vi som sygeplejersker leger med nogle patienter, så er det ikke så frygteligt, hvis de dør, fordi vi kan bare få dem til at genopstå i det er avatarer. Sådan en forvrænget verden, hvis vi har brug for den, for at det giver en god læreproces, så har vi en grund til at inddrage Second Life eller andre virtuelle verdener i vores undervisning. Det giver også mening at bruge en virtuel verden, hvis vi har brug for at agere sammen som en gruppe, men vi ikke kan det i virkeligheden, fordi vi har brug for at sidde ved hver vores maskine. Og så har jeg jo så lige sat den parentes på, at det er jo selvfølgelig kun i det omfang, man kan agere i en virtuel verden. Som en af jer har skrevet, så er det en lille smule hæmmet kommunikation, fordi man ikke kan bruge ansigtsudtryk og ikke særlig meget kropssprog til at tale med. Man kan kun bruge kropssproget i form af, at man kan gå til og fra hinanden, man kan stille sig tæt på hinanden, eller man kan gå langt fra hinanden. Men det kan der også være masser af symbolik i, når man skal prøve at have en metakommunikation over det at kommunikere, eller det at være sammen, hvilket jo giver meget mening i mange af de kurser, I har skulle have, eller I har haft. Jeg har sat 2 andre bullets på, når det giver mening, fordi jeg forventer, at I måske har snakket om nogle flere ting i gruppearbejdet i dag, og håber, at I kan komme i tanker om andre
meningsfulde anvendelser af en virtuel verden. Men tænk i, at måske skal teknikken kun være besværlig, når vi har brug for at gøre det. Og så kan man håbe på, at man har nogle gode tekniske assistenter og nogle ildsjæle til at bære det frem. Måske skal vi tænke i, at noget undervisning slet ikke behøver at være så avanceret. Måske kan det nøjes med at være kommunikation i tekst eller kommunikation i lyd. For eksempel som den her PowerPoint, som jo bare er envejskommunikation fra mig til jer. Kan jeg vide, om I fik noget ud af det? Det kan man jo lige tænke lidt over.